Knopsvanen, der ligger her bag ved mig og er ved at lave flere knopsvaner, er Danmarks nationalfugl, og med god grund, synes jeg. H.C. Andersens eventyr om den grimme ælling, den kender vi jo alle sammen, og Danmark er et af de steder, hvor knopsvanen virkelig holder til. Vi har over halvdelen af Europas bestand af svaner og har pligt til at passe godt på dem. Det har vi ikke altid gjort. Før i tiden der fik svanen skyld for at ødelægge ålefiskeriet og rejefiskeriet. Og så har den også den ulempe for et dyr, den smager godt og er nem at få øje på. Så der gik man på jagt efter dem i ret stor stil. I 1700-tallet der var det kongerne, der gik på jagt. Det var kongens fugl. Og en af grunden til, at svanerne kommer til Danmark, det er det flade vand, vi har herude, hvor de kan ligge i nogenlunde sikkerhed for rovdyr, når de skifter svingfjer og ikke kan flyve. Det gør de om sommeren. Så derfor så gik kongerne på jagt om sommeren. Det foregik i små kanonbåde. Simpelthen en lille kanon monteret foran i en robåd. Så roede man ud, drev svanerne sammen. De kunne ikke rigtig flyve, så man tog dem lige ind, og så fyrede man kanonen af og skød 20-30 stykker ad gangen og slagtede dem ned på den måde. Og de smager som sagt godt, så det kan måske godt forstås, at i 1920'erne, der var de helt nede på 3 ynglende par i Danmark. Det var lige før vi fik dem udryddet, men man fredede dem. Man fandt ud af, at de ikke spiste rejer, og man fandt ud af, at vi skulle altså passe på dem, hvis vi ville beholde dem. Og i dag, der har vi en 4-5.000 ynglepar i Danmark. Så de klarer sig godt, og rejerne har det også fint. Der er ikke nogen svaner, der spiser dem. Til gengæld så kan man godt, hvis man er heldig og kender den rigtige, eller måske den forkerte person, få lov til at smage svane endnu. Hvis man tager ud til Vestjylland, så sker det nogle gange, at der er nogen, der serverer tågegås, eller snegås, som den også bliver kaldt. Det er, når der er en svane, der er kommet lidt for tæt på en riffel en tåget morgen, og der er en, der har været lidt for hurtig på aftrækkeren, så ryger der så stadigvæk en gang imellem en, og de skulle efter sigende smage rigtig godt. Men man skal have en ordentlig ovn for at få sådan en fugl derind. Det er vores tungeste flyvende fugl. 16 kilo kan en stor hansvane veje. Og hunden, som vejer lidt mindre, hun bruger en god del af vægten, når hun lægger æg. Op til 2 kilo æg kan hun lægge. En 5, 6, 7, nogle gange 8 stykker. Så det er en ordentlig familie, de kan få på vingerne, hvis de har en fin lille sø for sig selv som her. De forsvarer søerne med næb og klør mod andre fugle i samme størrelse. Andre svaner får ikke lov til at være her. Gæstene har hansvanen herude jaget rundt med hele foråret. Og hvis vi mennesker kommer for tæt på reden, så sker det altså også, at han kommer farende, væser og basker med vingerne. Og jeg hører tit, at sådan en svane, den kan jo brække armen på en voksen mand. Det sker nok ikke i virkeligheden. Svanerne har huleknogler, ligesom alle andre fugle, for at være lette og kunne flyve, så det er nok dens vinge, der knækker først. Men jeg kunne forestille mig, at der måske er en, der er blevet så bange for den her kæmpe fugl, der er kommet væsen mod ham, så han er faldet og har brækket armen, og så har svanen fået skylden. De er ikke farlige, de bider hårdt, hvis de får fat, men at gå i en stor bue udenom dem, hvis han forsvarer sin kone og sine unger og sin rede, så skal den nok lade jer være i fred. Og så nyd eller synet og glæd jer over, at de stadigvæk findes i Danmark.